Goddag og velkommen til NGO Millionær. I den her lille korte video vil vi meget hurtigt gennemgå annoncørsystemet og hvordan man egentlig kan styre sine kampagner derfra. Så lad os starte fra den af med login. Hvis man allerede har en bruger, så skriver man jo sådan set bare sit brugernavn her, som er ens e-mail, og det password man egentlig har sat op. Hvis man endnu ikke er annoncør, så kan man sådan set oprette sig som annoncør her, og så vil vi kontakte jer hurtigst muligt. Men lad os starte med at logge ind. Ja, så er jeg sådan set inde i annoncørsystemet, og her kan jeg så styre mine kampagner, og hvordan jeg ser statistikker og administrere dem, som jeg har lyst til. Men lad os starte fra en ende af, nemlig under økonomi, hvor vi går ind i indbetalinger. Fordi før man kan oprette en kampagne på NGO Millionær, så bliver man nødt til at have nogle penge på sin saldo. Og måden jeg overfører penge på, det er simpelthen ved at overføre nogle penge her. Jeg skriver simpelthen bare det beløb ind, som jeg vil have overført. Det kan fx være 1000 kroner. Så trykker jeg simpelthen bare godkend indbetaling, og så modtager jeg en faktura på min mail. Den faktura, jeg betaler så med den kontoudskrift, som jeg blev bedt om, og så registrerer vores system det simpelthen automatisk, og man vil derefter få penge ind på sin saldo. Og så kan man sådan set oprette en kampagne. Så derfor vil jeg da lige vise, hvordan man opretter en kampagne. Her er så en del ting, der skal udfyldes, og det man som minimum skal udfylde, det er sådan set den her promise tekst, post promise teksten og promise billedet. Det andre det er så tilvalg. Det er selvfølgelig meget effektivt at have med i sin markedsføring, men det må man jo selv om. Promise teksten, det er sådan set en overskrift til ens reklame. Og igen, eller det visualiserer sig herovre til højre på de her telefonskærme. Ikke helt præcist, men man får et godt indblik i, hvordan det kan se ud i hvert fald. Her ved post promise teksten, det er så der, hvor man skal skrive en lille kort tekst om hvad det egentlig er, brugeren har set her. Så det er en kort tekst om reklame, eller produktet, eller hvad det er. Promise billedet, det er sådan set det billede, det er 5 sekunders billede, som brugeren så ser. Det kan være JPG, GIF eller PNG, som jeg vælger sådan set bare, som man har lyst. Jeg overfører så et billede. Det kommer så til at stå hernede. Og så trykker jeg simpelthen på det, og så kan jeg igen se det visualiseret herovre. Promise lyd, det er så hvis man vil have lyd oven på det 5 sekunders billede, man ligesom har lagt ind allerede. Jeg har allerede lagt en lyd ind her. Ellers skal man bare uploade en mp3-fil. Og den vælger jeg sådan set bare igen. Ja, promise video. Her kan man jo sådan set også bare lægge en mp4 ind. Vi har en max størrelse på 30 megabyte, så den passer til telefonerne. Og igen, så har jeg jo brugt nogle tidligere videoer, som jeg har brugt til nogle af mine andre kampagner, som så står her. Så jeg vælger bare en af dem. Jeg vælger den her for eksempel. Så kan du videre, så kan jeg se min video hernede, og jeg kan se min promise der. Hvis man så vil se, hvilket indtryk det egentlig er, det giver brugeren, så kan man bare lige tage musen hen over promisen. Og så kan man fremme for dem se, hvad det egentlig er for noget. Og det samme med videoen, så kan man bare trykke her. Verden skal være et bedre sted. Og vi trænger til at tænke lidt mere på hinanden. Derudover så kan man så vedlægge en kupon til brugerne, hvor man simpelthen bare uploader et billede, som er den her. Så skriver man lige en kupontekst, og så vil den poppe op lige om lidt. Siger 25% på alt den 2. januar 2015. Så skal jeg selvfølgelig vælge, når den er gyldig til. Det skal så være helt op til 2015. Men ja. Det er ligegyldigt, men ja. Så lad os bare gøre sådan her. Så kan jeg sådan set bare tilføje kuponen. Og så vælger jeg den hernede. Og så skal jeg tilføje min webadresse. Så skal vi så have HTTP på, så derfor gør jeg lige hurtigt sådan her. Kopierer den fra URL, og så sætter jeg den bare ind. Og så har jeg sådan set sat hele min kampagne op visuelt. Mere skal jeg ikke til. Nu kommer vi så videre til det spændende, hvor man så kan gå ind og selektere, hvem der skal have den og hvornår de skal have den. Jeg starter med at sætte min kampagnes budget.
Det kan fx være 1000 kroner. Så bestemmer jeg kampagnens løbetid, altså fra hvilken dato den kan køre, og hvornår den skal slutte. Og den tager automatisk bare 2 uger frem, men hvis jeg skal have den til at køre senere, så kan jeg bare vælge det. Ja, det er helt relevant. Jeg kan vælge, hvilke ugedag eller brugerne skal modtage den her kampagne. Jeg vil sige, alle dage undtagen tirsdag og onsdag for eksempel. Så kan jeg bestemme klokkeslæt, hvor brugerne skal modtage den her promise. Det kan så være fra 14.00 til 15.00. Alder og køn, ja, det kan så være, kun være fra 13 til 18-årige, der skal modtage den. Det kan kun være kvinder, for eksempel. Og hvor mange gange om ugen skal brugerne kunne modtage den her promise, hvis jeg 4 gange. Så kan jeg vælge at selektere område. Jeg kan fra og tilvælge regioner eller kommuner. Jeg gider ikke have den der. Det kan være, ja, sådan her. Det er jo, som man har lyst til. Og så trykker man sådan set bare næste. Så kan man så få et overblik over priserne og hvordan det ser ud. Og de ser det igen den sidste gang i videoen. Eller så trykker man sådan set bare godkende opret, og så er man sådan set ikke engang. Ja, det opretter ikke lige den her kampagne. Det er sådan lige relevant. Så vi går videre til at administrere, hvor man sådan set kan se sine kampagner. De kampagner, man har i gang. De kampagner, man sådan set... Ja, de kampagner, man har analyseret, kan man se, og de kampagner, man har afsluttet. De har sådan set alle sammen. Så kan man for eksempel sende en test promise, hvis man gerne vil se, hvordan ens kampagne ser ud. Så kan man sende en promise til en selv, bare skrive ens e-mailadresse, så kommer man set direkte ind på appen til på ens bruger. Man kan vælge at hæve budgettet, og man kan annullere kampagnen, og man kan også vælge at gå direkte videre til statistik herfra. Ja. Statistik kan vi også gå ind i. Så kan man så bare vælge den kampagne, man gerne vil se statistik for. Så vælger man hvilken tidsperiode man gerne vil se statistik for kampagnen. Ja, jeg kan fx lige vælge en eller anden. Og så kan jeg så vælge dage. Så kan jeg så se nogle statistikker for, hvor mange der har været de forskellige steder. Og selvfølgelig bare til og fra vælge de forskellige ting. Så man kan få et overblik over, hvordan kampagnen går, om folk synes, det er interessant, det man laver. Inde under administration ved kontaktpersoner, der kan man så vælge, hvor mange der skal have adgang til ens annoncørsystem, og hvordan altså dem, der kan gå ind og sætte kampagner op og så videre. Man kan tilføje administratorer, og man kan også ændre faktureringsmodtagerne, hvis den bliver sendt forkert eller noget. Og det var sådan set meget kort, det man egentlig, og det man kan på annoncørsystemet om, ja, og hvordan det hænger sammen. Jeg håber det til at finde ud af. Ellers må I endelig ringe. Ha' en dejlig dag.